Half pipe. Duh. Yes. Bam. Hvorfor hopper den ikke? Jeg har prøvet den her før. Når man kommer kørende ind i dem der, så... Wow, okay, nu skete det. Woohoo! Bitches. Så ramte der jo noget killing. Wee! Wow. Wee! Wow. Tænk, det ikke engang tager min FPS, det her. Woo! Hvorfor er der egentlig vand rundt om alt det her? Boop. Og det kan sidde, fordi dem der, de skal være i vand, før man kan sætte dem eller sådan noget. Bidu. Jeg skal bare lige ud og gå rene. Undskyld, jeg spildte vand. Okay, find en ny en. Ja! Okay, ikke den her. Vi skal lige finde... Her. Come on, do it. Woo! Wow. Jeg er lige imponerende, at jeg kunne ramme der. Half-pipe! Okay. Whee! Whee! Lol. Det er ligesom sådan en hamsterhjul, det her. Eller hamsterbuer. Ting. Fuck, man kan få fart på. Kom så, Infernus. Du er et Infernus. Okay, var det lige den? Eller er der mere? Okay, der er mere. Det var sådan... Sådan. Den minder lidt om den anden, den der i vandet. Men den her, den tror jeg bare er lidt vildere. What? Så kigger jeg ikke, og så er den bare baglæns. Ja, yeah. Vi skifter lige din bil ud, så nu kører du baglæns. Sådan. Yes! Fucking shit. Ej, nu den vendte om igen. Vi gør bare lige sådan der. Og det virker så ikke. Så klarer vi den bare sådan her. Okay, stop. Back. Woo! Oh. Wee! Woo! Woo! Den havde jeg ikke set komme.